Så. Hvad er det for noget? Går du bare i gang? Vi spørger bare, altså, hvad minimumrummen er, og det tager 2 minutter. Du går bare i gang, jeg filmer. Ja. Hvad er meningen med det her rum her? Jamen, vi vil gerne prøve at lave sådan et, som om det er en skov. Så vi har fået noget fuglelyd på, og vi har lavet den her stand her, hvor man så kan prøve at lave noget, der hedder land art, eller sådan kunst i naturen. Så her kan man med muslinger for eksempel stå og lave nogle mønster, og man kan bygge noget med nogle hjem herovre, bygge noget med nogle sten herovre. Og hvad kaldte du det der? Land art. Hvad er det? Det er sådan noget, hvor man sådan prøver, altså art, det betyder kunst. Så prøver man sådan at lave kunst ud af naturmaterialer, så er det ikke kunst. Så kan man her også, så kan man prøve at lave nogle mønster eller stave. Jeg kunne bygge et eller andet ud af sten, for eksempel. Her kan man prøve at bygge noget af grene eller kogler, eller få det så skidt et eller andet. Så det er jo bare rigtigt. Ja,